Tak. Og det er da lige så stor ære for mig at få lov at komme her i dag. Og nu har jeg det sådan, jeg tror, at alle faktisk hedder piger. Det gør de også. Næsten. Og så er der nogen, der ikke hedder piger, som er mænd. Det ved jeg ikke helt lige, hvad de er. Men til alle pigerne, alle mændene. Tillykke. Tak. Det er bare så flot. 25 år. Og det er jo ekstremt vigtigt. Det kan godt være, at det er vigtigt at lave noget forskning, men det er så også vigtigt, at man tager sig af hinanden. Og jeg siger altid ja, hvis jeg kan. Og det er en gang imellem, jeg ikke kan. Men hvis jeg kan, så siger jeg altid ja til at komme til arrangementer som det her. For jeg synes bare, det er så kanon flot, at der er nogen, der bruger krudt og energi på at være med til at hjælpe hinanden. Og rigtig mange kan lære noget af det, og jeg synes bare, det er super godt. Og derfor er jeg også kæmpe glad for, at jeg kunne være her i dag og fortælle en lille smule om, hvad det er, vi har lavet. Og man kan sige, 25 år, så kunne man jo sige, at vi kunne jo kigge lige lidt på, hvad der er sket i alle de mange 25 år. Og det er jo sådan set lidt det, jeg havde tænkt på, at tage nogle af de ting frem, som der i hvert fald er sket. Og så var vi på sådan en europæisk smertekonference her for et par måneder siden. Og så vil jeg lige prøve at trække nogle af de allersidste nyeste resultater frem. Og jeg har ikke forestillet mig, at jeg vil bruge det her. Nu kan vi jo høre, hvor galt det går med sådan noget teknik der. Så det der med teknik, det synes jeg ikke rigtig, vi har behov for. Hvis vi kan snakke lidt sammen, så kunne det være rigtig, rigtig godt, hvis der er nogen, der har nogle ting, som I hellere lige vil snakke om, end det jeg lige står og snakker om, så vil vi det også meget hellere det. Og så bryd ind, gør noget, sig noget. Og så skal jeg altså også simpelthen have spurgt jer om noget på et tidspunkt, som vil betyde noget for den strategi, vi har med hensyn til nogle nye forsøg, jeg skal til at lave. Og det kommer jeg tilbage til lige om lidt. Fordi det er simpelthen nogle ting, det er sådan noget med, at en måde, hvorpå man oplever noget, som ikke er smerte. Det er heller ikke luft, det er heller ikke lyd, det er heller ikke syn. Det er noget andet, hvordan man oplever det på sin krop, når man også har kroniske smerter. Det er noget, som ikke nogen har undersøgt, og det er noget, som vi har tænkt på at undersøge nu her. Men nu skal jeg have noget feedback fra jer, så det forventer jeg, at vi får nu her i løbet af næste times tid. Og jeg er dårlig til at huske sådan noget med pause og sådan noget. Det går ikke ret godt. Så derfor skal vi lige have piger og piger til, og alle de andre piger til, og sige, når I vil have en pause, så prøver vi lige til, at vi ikke kunne få det bakset ind i programmet. Og jeg synes, at der er en anden ting, vi lige sådan skal prøve nu her, når at I har jubilæum. Lidt prøve at se, hvad der egentlig sket sådan på national og lidt også internationalt plan med hensyn til at organisere det her område. Altså, men nu har I jo været så venlige at sætte vores Smerte Danmarks smertelinje op. Og det her, det er et resultat af, at nogle af jer, nogle af os, nogle politikere og en hel masse andre mennesker synes, at det her, det er hammer vigtigt. Så den her smertelinje, og nogle fonde jo. Den her smertelinje, jamen det er jo noget, som er blevet etableret på basis af folk, som synes, det her det er vigtigt. Vi har jo også noget andet, som hedder Dansk Smerteforum. Det er sådan et andet forum, hvor det mest er folk, der arbejder med det rent professionelt. Og så har vi jo internationalt også nogle foreninger og nogle organisationer. Da jeg startede med sådan smerteforskningen, faktisk jamen, snart 30 år siden, det var helt roligt. Nå. Men så der var jo faktisk ikke ret meget smertekongresser eller smertetidsskrifter eller smertebøger. Det var der ikke rigtigt. Nu er der 6.000 mennesker til vores internationale smerteverdenskongresser. Altså, det har været en revolution, ikke? Det er jo helt imponerende. Og derfor er det lidt sjovt med det her område, fordi det er jo faktisk et område, der er startet mere eller mindre from scratch, ikke? Altså, smerte har jo altid været der. Alle folk har vidst, der var noget, der hed smerte, men der er jo ikke rigtig nogen, der sådan rigtig har arbejdet med det. Jeg var i London der i omkring sådan lige starten af 80'erne, og en af dem, som jeg blev blandt andet undervist af dengang, det var ham, der hed Pat Wall. Og Pat Wall, han var en af de få i verden, som der på det tidspunkt faktisk havde sat fokus på det med smerte.
Og det var jo ham, der udviklede den, som dem, der kender den der gauge-kontrolteori eller portteori. Det der med, at når man slår sig over fingeren med hammeren, så ryster man. Og hvorfor gør man det? Jamen det er fordi, der er nogle nervefiber, som går ind og hæmmer nogle andre nerver ind i rygmarven. Og det havde han jo på en eller anden måde fundet ud af, og sagde, jamen det her, det er jo fantastisk, fordi smertesystemet er jo ikke bare sådan en, altså en telefoncentral med røde, gule og grønne ledninger, der går fra A til B, og som ikke kan flytte sig. Jamen der er nogle andre ting, der sker en hel masse inde i det her smertesystem. Og det var jo ret revolutionerende faktisk på det tidspunkt, fordi man havde jo den opfattelse, at det var et fuldstændig sådan fast system, ledninger her og der, som ikke kunne flytte sig. Og hvis man sådan skal kigge lidt på det sådan historisk, og det kunne vi jo godt sådan lige gøre lidt nu her, bare sådan lige, fordi nu er det sådan lidt en festforelæsning her, så kan man godt sådan kigge lidt tilbage i tiden. Og man kan sige, jamen smerte, altså det er jo noget mærkeligt noget, fordi smerte er blevet brugt igennem historien, middelalder, religion, kultur. Der er smerte jo blevet brugt. Og smerte har jo enten været sådan way back noget, man sagde, jamen det var jo noget, der kom fra de onde ånder, eller de onde magter. Eller også var det faktisk jo de gode magter, der straffede dig for dit usle liv. Og det har været lidt interessant, sådan, hvis man kigger lidt på det igennem historien, så har det der med, at smerter er blevet brugt, altså det er jo ganske utroligt, smerter er blevet brugt som et religiøst redskab til at sige, jamen det er jo din egen skyld, fordi du har jo levet det her usle liv. Eller du har levet det her syndige liv, eller sådan noget, ikke? Og det synes jeg, det er jo sådan, det er jo ganske interessant, at det har haft så stor indflydelse, hvis man kigger på kunst, skulpturer og sådan noget. Og hvis man bare kigger for eksempel i danske kirke, ikke? Ja, jo, hvis man kigger rundt om i verden, så kan man jo også se, at når man kigger på ansigtsudtryk af korsfæstelsen, så kan man jo se, at i nogle perioder, så er det fuldstændig neutralt. Andre perioder er det lidelse, andre perioder er nærmest sådan en fryd. Så derfor kan man sige, at hele opfattelsen af smerten har jo sådan ændret sig meget igennem historien. Og der er jo også i hvert fald, jeg ved ikke, om man bruger det så meget mere, men i gamle dage brugte man jo også det der med hekseskud. Man havde ondt i ryggen, så havde man fået hekseskud. Puha, ikke? Så det er jo lidt som om igen, at det er sådan det lidt mystiske, det er heksene eller de onde ånder eller et eller andet, der gør noget ved os, og så får vi ondt i ryggen eller sådan noget. Så på en eller anden måde, og det der med, at, og det er faktisk lidt mærkeligt, fordi det der med den opfattelse, der har været igennem historien, det kan vi jo glemme alt om, 2014, så godt ind, men det er bare ikke helt sådan alligevel, det er stadigvæk sådan, at når jeg er med smerter, nu bider vi lige tænderne sammen, så går det nok væk, og det gør det så også en gang imellem, men det gør det altså også en gang imellem ikke. Og det har altså stadigvæk en eller anden form for betydning. Og det er svært at sige hvor meget, men det har en eller anden form for betydning på den måde, som mange mennesker stadigvæk opfatter smerte. Og det der med at have smerte versus ikke at have smerte. Jamen der er ingen grund til at have smerte, hvis man kan få det væk. Så sådan det. Og så var der så gammel tid, ikke? Der troede man jo også det der med smerter, som det var sådan nogle energier. Det er jo sådan nogle substanser, der suste rundt. Man vidste ikke, hvor de suste hen, men de var et eller andet sted inde i kroppen, og så var der noget energiubalance mellem de her substanser. Og så fandt man jo så ud af, på et tidspunkt, sådan omkring 250 år siden cirka, at ja, det var jo sådan set nogle nervefiber. Der var nogle nerver, der sendte nogle elektriske signaler. Og man troede jo igen i de der ledninger fra A til B, så der var ikke noget, der kunne gå galt, vel? Men så kom diskussionen, jamen er der så nogle specielle nervefiber? Er der nogle helt specifikke nervefiber, som sender de her smerteimpulser? Og det diskuterede man jo voldsomt meget, fordi det var lidt imod hele tankegangen, fordi der kunne ikke være sådan nogle specifikke nogen, fordi det var jo noget med energi og underånd og alt muligt andet. Ikke? Men der fandt man jo så ud af på et tidspunkt, og det var sådan omkring århundredeskiftet her, at der var faktisk nogle helt specifikke nervefiber, som ikke bestilte andet, end at fortælle hjernen om noget, det gjorde ondt. Og så blev man jo sådan stille og roligt enig med sig selv om, jamen sådan var det nok, og det var måske også voldsomt smart at have sådan nogen, fordi de skulle jo stadigvæk beskytte organismen mod skade. Og sådan er det jo stadigvæk, kan man sige, hvis vi ikke har smertesansen, jamen så går vi jo lidt i stykker, fordi vi ødelægger alle mulige ting.
Problemet er bare, at det må jo også godt gå væk igen, det her smerte. Og det er jo så lige det, at der er jo en eller anden konstruktionsfejl i systemet. At det ikke altid går væk igen. Man kan jo ikke vende sig til smerte, vel? Altså, det er jo mærkeligt. Alle andre sanser, vi kan vende os til det. Altså, man mærker jo ikke, at man har et ur på, man mærker ikke, at man har tøj på, man kan vende sig til lys og lugt og lyd. Men smerte kan man jo ikke vende sig til. Det er jo ikke sådan, man har haft hovedpine en dag, hovedpine næste dag, så er det bare mindre hovedpine, fordi du har vendt sig til. Nej, tværtimod, det er modsat. Så det er jo altså, det er jo noget mærkeligt noget, det kan vi jo snakke lidt mere om lidt senere. Så smertesansen er jo på en eller anden måde en helt for sig selv ting. Og man ved jo selvfølgelig mere og mere om det. Man kan sige, hvis man kigger sådan på litteraturen igennem de sidste 25 år, jamen så er det faktisk sådan en kurve, der eksploderer. Altså, vi ved bare meget, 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 meget mere, end vi gjorde for 25 år siden. Der var man ikke ret meget fokuseret på, at smertesystemet kunne ændre sig. Der havde man stadigvæk lidt den holdning, det var en telefoncentral. Nu ved vi, og det kom i den periode omkring de verdenskongresser, der var cirka for 25 år siden, der var det hele det der koncept omkring det der med, at nervesystemet jo ikke var noget fast. Det var jo noget, som kunne ændre sig. Det var noget, som kunne komme i en eller anden tilstand, hvor at det blev sensibiliseret. Og hvis man igen tænker lidt tilbage, jamen, hvorfor er det nu lige, at den konstruktionsfejl på en eller anden måde er sket, at systemet ikke kan vende sig til det? Altså, og jeg tror, at ingen ved jo, men altså, jeg har sådan en anden idé om, jamen i gamle dage, hvis man ikke kunne jage, hvis man ikke kunne gå ud i skoven og skyde en hjort, eller skyde, ikke, hvad man gjorde ved dem, men fange en hjort, fordi man havde ondt, jamen så gik man sådan set bare til. Altså, der var ikke rigtig mere at sige til den sag. Så havde man smerter, havde man ondt i ryggen, havde man ondt alle mulige andre steder, man ikke rigtig kunne bevæge sig rundt, jamen så gik man jo bare til. Så det der med at have, altså systemet behøves faktisk ikke rigtig på en eller anden måde at kunne, kan man sige, håndtere smerten på den måde. Men nu om dagen, der kunne vi jo godt overleve. Vi får stadigvæk lidt spise, selvom vi har ondt, og systemet kan jo godt, kan man sige, fungere, selvom man har smerter. Så jeg tror lidt, at vi bare ikke bygget til det der med smerter. Det var jo også sådan med de gamle indianere, hvis de begyndte at blive svage, fordi de fik ondt, så satte de sig ud i ørkenen, og så sad de der, og så lukkede de lige af for systemet, og så var det så det, fordi de vidste godt, de kom ikke tilbage til jagtmarkerne. Så sådan kan man sige, er der mange ting omkring smerte, som på en eller anden måde sådan har, jeg tror også, præget vores opfattelse. Der var jo også det der med, at i gamle dage, så var det jo nonnerne. Det var jo nonnerne, der tog sig af patienter på klosterne rundt om. Og nu var det jo sådan, at de her nonner, de brugte jo smerten, når der nu var nogen af patienterne der ondt, så brugte de jo smerten til at fortælle dem, at det var jo fordi, at de havde haft det her syndige liv. Så der blev sparet voldsomt meget på den opium, man nu gang havde dengang. Det var ikke lige det, man rutede med. Så igen var det altså sådan i den der religiøse kontekst, hvor man brugte smerten som en eller anden form for middel. Men det er vi ved at være forhåbentlig lidt over, ja. Kan du sige noget om, hvor stor betydning den teknologi, altså udvikling af teknologi og diagnosemetoder har haft for den udvikling, som er sket på smerteområdet? Jeg tænker, det må have haft en stor betydning. Altså selvfølgelig har det haft en stor betydning, at man kan mere, og man kan hæmme mere, flere ting. Men stadigvæk, hvis man nu for eksempel tager et område, som er noget med bedøvelse under fødsel. Altså teknisk kan man jo sagtens få det til ikke at gøre ondt. Man kan sagtens føde børn, uden at det gør ondt. Men stadigvæk er det sådan, at hvis der er folk, som er meget sådan fundamentalistiske med hensyn til at bruge sådan Bibelen som en form for vejviser i det daglige, så står der jo et eller andet om, at man skal føde sine børn med smerte. Og der er stadigvæk kvinder, fra specielle, kan man sige, måske lidt mere dybt religiøse sektioner af samfundet nu om dagen, end man sådan generelt er, ikke? Men stadigvæk, som siger, jamen, det er jo ikke noget, man skal have til at gå væk, det er jo noget, som er en del af processen. Så selvom vi teknologisk og medicinsk og alt muligt andet sagtens kan få det til at gå væk, så er der altså stadigvæk nogle af de ting, som hænger lidt ved.
Så jeg tror, hvis man virkelig begynder, nu er jeg ikke forstand på noget, men hvis man nu begynder at analysere sådan noget, ikke, så vil man se, at der er altså nogle ting, som der hænger lidt ved i den måde, vi opfatter og vi ser på det generelt. Og det er jo også sådan, altså smerter er jo heller ikke, altså er jo stadigvæk noget, som er i forskellige områder. Altså, men er det jo lidt tilfældigt, at man havner med en rheumatolog, eller en neurolog, eller en anestesiolog, hvor man havner henne i systemet. Det er jo ikke sådan, altså, så kan man være heldig til sidst måske at komme på en smerteklinik, hvor de så faktisk har det team, der skal til, ikke? Men det er stadigvæk sådan lidt rundt i systemet, og ikke sådan helt defineret, hvor er det, man så lige hører til. Men teknologisk er vi selvfølgelig kommet et langt stykke, og vi kan mange flere ting, og vi forstår mange flere af de fundamentale, basale ting. Det, man ikke vidste for 25 år siden, omkring noget meget interessant omkring smerter, det ved man i dag, og det har man, der er rigtig meget fokus på det, og det er de celler, som egentlig binder nerverne sammen, sådan en slags lim, eller de hedder gliaceller, og nogle af jer har måske hørt om det ord, og det er noget, der er ved at ske lige de her år. Det viser sig, at nervecellerne, eller nervefiberne, dem kender vi jo efterhånden godt. De leder jo smertesignaler, de løber op i hjernen, og det går ondt og sådan og sådan. Det kender vi alt sammen til, og vi ved, at nogle af dem kan komme i en status, hvor de er meget mere sådan følsomme, og der skal ikke ret meget til for at tænke ondt. Man kan røre huden, hvis man har neuropatiske smerter, det gør ondt, fordi de der system, det er helt op at køre. Men så er der, ud over de der nervefiber, så er der den her liv, det her, som holder nervesystemet sammen, som hedder gliaceller. Og der er nogle af dem inde i centralnervesystemet, og der er nogle af dem ude i periferien. Nogle af dem er så nogle, der suser rundt og sådan set holder orden på nervesystemet. Ligeså vel som vi har i huden, hvis der kommer en betændelse, så er der nogle celler, der går ind og hjælper til at få det der til at hele op. Det er der også inde i nervesystemet. Og nogle af de der celler, det er blandt andet dem, hvor der går noget galt, som for eksempel har sklerose, der ved vi, at der sker en eller anden form for degeneration, en neurodegenerativ sygdom. Og der er det nogle af de her celler, de her gliaceller, de her limceller, eller de her støtteceller, som på en eller anden måde ikke sørger for at få de der nerveceller holdt ved lige. Og så har det vist sig, og nu begynder det at blive rigtig, rigtig interessant, det viser sig, at de her støtteceller omkring nerverne, både i centralnervesystemet og ude i periferien, det viser sig, at de også kan frigive nogle af de stoffer, som er med til at aktivere smerteceller, eller smertenerverne. Smertenerverne, de kan jo frigive sådan nogle smertefremkaldende stoffer, men de her støtteceller, de kan gøre det samme. Og det er altså noget, som er meget interessant, fordi nu nærmer man sig måske en helt ny terapiform. Nu arbejder mange virksomheder, farmavirksomheder på at udvikle stoffer, som også interagerer med de her støtteceller. Og vi er lige nu i gang med noget, og det er ret interessant, fordi det viser sig, at D-vitamin, og man tror, det er et vitamin, det er det bare ikke, det er ikke som sådan en anden C-vitamin. D-vitamin, det er nærmest et hormon. Og D-vitamin, eller D, ja, D-vitamin, det er et dårligt ord, det er faktisk sådan en støttecelle modulator, eller en, der påvirker de her støtteceller. Så vi er i gang med et studie nu på folk, som har migræne, fordi man tror på, at nogle af de her støtteceller, de er med til at gøre systemet hyperreaktivt. Der er også de her stoffer, som hedder naltrexon. Der er nogen, specielt har det været inden for fibromyalgi, og det har specielt været her på Fyn, det har specielt været i Odense, hvor der er nogen, som arbejder lidt med det, der hedder low level naltrexon, som er et stof, der også går ind og drejer på de her støtteceller. Og deres super, kan man sige, vigtige rolle. Ja. Det kom skivesværkning for et år siden, så ja. Det er også helt på banen. Give er med? Okay, super. Det er virkelig sådan lige cutting edge. Vi ved jo ikke helt, meget det der naltrexon, low level naltrexon, det er en meget lav dosis af sådan et stof, men der er bare nogle indikationer på, at det går ind og drejer på de der celler. Så det er jo altså, hvis vi sådan skulle snakke om what's breaking news, så er det jo altså der, hvor man kan sige, et er,
at man kan bruge de midler, som der nogle gange udvikles til depression eller epilepsi, som jo ikke lige var forestillet, at man skulle bruge til smerte, men som også har en effekt der. Nu kommer der måske en helt ny type stoffer, som kan ikke interagere med nerverne, men kan interagere med de celler, der støtter og holder sammen på nervesystemet. Og det er så interessant, for det er noget, der lige i de her as we speak sker. Og det er sådan, som sagt, i hvert fald to, der er måske også flere center i Danmark, som er begyndt. Vi arbejder sammen med nogen i Australien, hvor man har et andet stof, som man ikke har her i Europa, som også er sådan et stof. Og kigger på, hvad sker der hos kronisk smertepatienter, når man prøver og begynder at dreje på de der systemer. Så de kan altså bidrage, de her støtteceller, de bidrager til den der hyperreaktivitet, som kan ske i smertesystemet. Så det er, kan man sige, hvis vi skulle sige, hvad vi tror på de næste 25 år, kan blive til noget. Så tror jeg nok, at jeg godt vil sætte lidt sparepenge på, at det bliver et af de områder, hvor at der kommer til at ske noget. Ja. Men det er jo så nyt, som man kan ikke til bilen. Altså det er jo det, der er så forbandet for mig. Ja, nu er det bare med de stoffer, du bruger. Det er jo nogle stoffer, som er velkendt for andre områder, som ikke har nogen deciderede bivirkningsprofiler til synet. Den slags, hvad siger du? Lyrika, ja, men det, nu er det jo nogle andre stoffer. Der er i hvert fald masser af bivirkninger. Lyrika, altså de der anti-epilepsimidler og antidepressive midler, de har jo deres bivirkninger. Fuldstop, helt enkelt. Hvordan ligger det så med det her? Det ved med de her støttecellemodulatorer, dem der er nu, altså det er sådan, de er jo heller ikke så aggressive, dem man har, de er ikke så... Men der, det er til synligheden en helt anden klasse af stoffer, som ikke... Det kan du vise sig, men altså, som det er i øjeblikket, så er det ikke sådan noget, der til syne lande. Altså D-vitamin, du kan sådan set næsten spise alt det D-vitamin, du vil, uden du bliver påvirket af det, ikke også? Jamen det ophober sig jo kroppen. Altså. Nej, det gør D-vitamin ikke, og det er nemlig det sidste nye. Man har jo altid troet. D og A og K og I. Ja, men det med D, det er en anden historie, og det er også noget, der er sket i de her år. Ikke fordi, vi skal ikke gå ind i lige D-vitamin, fordi det er sådan en anden spooky historie, men der var jo den historie med, og det der med, at mange af os danskere, vi har jo meget lav niveau af D-vitamin, fordi ja, alt lige fordi det er hver dag to, sker vel? Og specielt dem, der kommer, faktisk interessant nok, dem, der kommer fra Afrika, når de så kommer til Danmark, fordi de er mørke, og den lille smule sol, de har en gang imellem på en god dag, det er slet ikke nok, så de havde jo super, hyper meget D-vitamin deficit, så de havde jo ikke ret meget af. Og mange af dem havde widespread smerte. Altså de havde de der, svært at forklare, influenza-lignende typer af af mit led, af min muskel, af min helt træls noget, ikke? Og så har man så fundet ud af, at hvis man så bringer de D-vitamin niveauer op, så kan man hæmme nogle af de der ting. Det er stadigvæk lidt kontroversielt. Der er en gruppe i Boston, jeg skal faktisk også snakke med dem nu her om en uge eller sådan noget, som har arbejdet meget med det der. Men, ja. Du snakker om LDN, det sammen med Lars Fars stof. Ja, det hedder, jamen jeg sagde det ikke, fordi jeg kunne ikke huske det. Men det dukker op lige pludselig. Men vi kan ikke, men det er faktisk, jeg tror det oprindeligt er et hostemiddel eller et middel, som går ind og altså igen har en anden funktion, men igen er sådan et bivirkningsfrit stof. Ja. Jamen, jeg kender ikke lige alle de der, hvor alle de der, men der er i altså Sundhedsstyrelsen, de har været lidt bagud med at op numere de der grænseværdier. Ikke? Men der skete jo faktisk det, at den her historie begyndte jo lidt at sive i pressen. Og det var faktisk sådan, at i nogle regioner sagde regionerne, at nu skal vi til at skære ned på antallet af personer, der fik D-vitaminanalyser. Fordi altså, så stort et problem var det jo altså heller ikke. Men det kan på en eller anden måde, sådan, hvis jeg nu kigger på det med sådan nogle smerteforskere øjne, ikke? Så er der et eller andet mekanistisk i det der. Og der er nogle levels. Det der er med D-vitamin, det er ikke sådan noget, du lige kan banke op på den ene dag. Det tager lang tid, fordi der er noget med halveringstid og ophob. Det er sådan lidt længere og langt prøvet på diskussion, som vi ikke lige skal gå ind i. Så det var den ene ting, som jeg vil sige, det er sørmer interessant. Yes? Jeg har taget D-vitamin i snart nogle år, fordi jeg var på Gikhospitalet i Gråsten. Ja. Og jeg har ligesom det der med de folk, der er mørke, det var helt i grund. Ja.
Jeg fik sprøjter hver dag. Ja. Og det blev fikset. Men jeg tager altså de her tabletter hver dag. Det er det. Og de siger nemlig, at man skal have en højere dosis af D-vitamin, end jeg tager de her 400 enheder. 800 om dagen. Et eller andet. Ja, det kan man sige, men der er flere tusind. Okay, det skal ikke. Det skal måske noget mere til. Ja, men altså det ved jeg ikke. Altså nogen, jeg tager dem også. Jeg tager 2.000 om dagen, ikke? Altså, men altså, men det er jo lidt. Altså. Du siger, at de skal være en højere dosis. Ja, det ved jeg ikke. Det er jo lidt sådan. Det er jo ikke sådan helt rocket science det her, vel? Men altså det er jo sådan noget med, at man skal også have dem, som kan blive absorberet. Og så tager specielt kvinder skal tage dem med kalk og sådan noget. Ikke? Og så der er mange ting i det der, så vi skal ikke sådan gå i dybden med det. Men det er bare sådan, og det kan man sige, det er noget, som er, det er jo stort set gratis, ikke også? Og der er så nogen, der lige pludselig siger, det var faktisk, det gjorde et eller andet. Vi lige se, at måske nogen må slippe af med at tage de andre slags medicamenter i stedet. Ja, men det er svært at sige, om det har så stor en effekt. Der er bare i hvert fald studier, der viser, at man kan have de der generaliserede pre-influenza-symptomer, ikke også, som kan forsvinde væk ved hjælp af det der. Ikke også? Så sådan er det. Så det er sådan, det var lige et lille tidspunkt, men en af de andre ting, som der sker lige nu, hvis det er sådan, at det vi skal tale lidt om, det er, at man troede, og mange tror stadigvæk, det er jo selvfølgelig vores gener, der disponerer os for forskellige ting. Og man har altid haft den der holdning, jamen, er det vores omgivelser, eller vores påvirkning, vores miljø, eller er det vores gener, der bestemmer den måde, vi nu engang opfatter et eller andet på, for eksempel smerte. Og nu kan man sige, nu har vi jo arbejdet meget på at finde, jamen der må da være nogle smertegener. Nogen, der er vigtige for smertefinder. Og man må nok sige, at den er lidt oppe i bakke. Altså selvom vi kan profilere, og vi kan analysere tusindvis af gener og alt muligt, så er det altså stadigvæk sådan, at de ting, vi kan finde ud af med genet som så, det er altså noget med, det er måske 15-20%, det kan forklare af smerten. Så det er ikke, der er altså ikke et gen, så det må vi desværre sige, der er ikke et gen, som hvis vi kan slukke for det, så slukker vi for de her smerter. Det kan vi ikke. Okay. Så er der kommet nogle meget interessante studier. Og man starter jo så noget her med rotter. Så man havde taget nogle rotter, og så havde de jo fået rotteunger, og så var der nogle af de der rotteunger, dem tog man så fra moren. Sådan så de her rotteunger, de fik lov at vokse op isoleret, uden at der var nogen, der sådan set tog sig af dem. De fik lidt at spise, og de klarede sig fint på den måde, men ellers var det ikke sådan, indgik de ikke i et socialt mønster eller et socialt sammenhæng. Så de var på en måde, det man kunne kalde lidt udstødte, de var på en måde, kan man sige, fik en voldsomt dårlig start på livet. Så havde man i nogle andre områder af verden fundet ud af, at der var sådan nogle landbrugsområder, hvor folk de reagerede mærkeligt på nogle ting. Og det havde man heller ikke rigtig forstået. Og så var der nogle andre studier, der viste, at hvis man nu fodrede nogle specielle rotte mødre med noget specielt foder, inden de fik de her babyer, så var de der babyrotter også anderledes på en eller anden måde. Så begyndte man jo at sige, at det er da bare lidt for mærkeligt det her, fordi det er som om, at der er nogle eksterne faktorer, som på en eller anden måde styrer nogle ting. Det man blandt andet så på nogle af de her rotter, det var, at nogle af dem skulle blive brune, når de skulle blive født, men de ender så med at være gule, eller sådan gul hår. Og det var da mærkeligt, fordi det der med, hvor farve sådan en rotte har, det er jo fuldstændig genetisk fingerprint. Og det var da mærkeligt. Og så var der også nogle andre dyr rundt omkring, man fandt ud af, det var sådan nogen, der havde, altså hvis du har sådan nogle hår og flere andre ting, som har sådan nogle tilfældige mønstre, så fandt man også ud af, at der var meget stor forskel på, hvis de celler, der genererede hårene, de var
jo genetisk præcis de samme, men alligevel var der nogle af de der gener, der lavede brun hår, og nogle der lavede gul hår på sådan en kat eller andre ting. Det var mærkeligt. Så finder man ud af, at det er ikke genernes skyld, men det er fordi, at der sker noget med det system, som hedder epigenetik. Og epigenetik, det er så noget, der ligger lidt, kan man sige, ovenpå generne. Det er nogle ting, som nogle stoffer, som kan binde sig på generne, og generne skal jo være med til at få cellerne til at vokse og dele sig. Og hvis der så sker et eller andet med de her gener, det er ikke en mutation, men det er en ændring i, hvorledes genet bliver aflæst. Så kan der ske det, at de her forhold, de her eksterne forhold, at de kan ændre den måde, hvorpå generne de lige pludselig begynder at agere eller fungere. Således at de kan ændre nogle af de her ting. Og så kan man sige, så kunne man kigge på de her rotteunger, så kunne man se, når man så analyserede det, så kunne man se, at de havde fået de her såkaldte epigenetiske ændringer, hvis det var sådan, at de var blevet ladt alene, eller moren var fodret med et eller andet specielt, eller de havde fået nogle sprøjtegifts eller nogle andre ting. Så skete der noget. Og det mest uhyggelige var så, at så også i arv. Sådan så, hvis en af de her rotteunger havde fået de her ændringer, så gik det i arv til deres børn. Og så siger man, jamen, de her epigenetiske ændringer, det er jo interessant, fordi det har jo måske også noget med smertesystemet at gøre. Og så viser det sig faktisk, at der også er sådan nogle epigenetiske ændringer, nogen som kan blive ændret, eller noget, der kan ske på basis af omgivelserne. Det kan være gifte, eller det kan være mad, eller det kan være andre ting, som kan være med til at ændre den måde, hvorpå de her gener, de på en eller anden måde danner, når det nu skal dannes nervevæv eller andre ting. Og det viser sig så, at de her rotteunger, som havde fået de her, nogle af de her ændringer, de var også mere følsomme over for smerte. Så bingo, man kunne lige pludselig sammenholde det der med, ikke generne som så, men nogle ændringer, som skete med de her gener, de der epigenetiske ændringer. Og det er noget, som der lige nu sker en hel masse i, fordi nu tænker man jo, jamen, hvis vi nu kunne hæmme, eller revertere, eller ændre disse her epigenetiske ændringer, fordi det er nogle molekyler, der sætter sig hist og pist på de her gener. Hvis vi nu kan få dem væk, eller slukket, eller gjort et eller andet, så kunne det jo være, at det hjælp på de her epigenetiske ændringer, som er årsag til også, at smertesystemet bliver ekstra følsomt. Og det har man så nu kunne bevise, at der er stoffer, som kan gå ind og dreje på de her ændringer. Og nu er man jo så i gang med at finde ud af, jamen det må vi også kunne gøre i mennesker. Vi kan faktisk i dag analysere for nogle af de her epigenetiske ændringer. Dem kan man faktisk begynde måske at modulere på eller dreje på ved hjælp af lægemidler. Og det er et af de meget spændende områder. Yes? Du hørte, at vi bruger ordet sprøjtegift. Ja. Tænker du så på sådan noget, man sprøjter korn og hoveder? Jamen, det var faktisk det, man havde fundet ud. Det var et eller andet stort landbrugsområde. Jeg kan ikke huske navnet på de der ting. Det var et kæmpe stort landbrugsområde over i USA. Og mange af de familier, der boede der, børnene også, det var så ændret igennem historien, ikke? Men nogle af de børn, som var født af forældre, som havde været eksponeret til mange af de ting, de havde nogle af de her epigenetiske ændringer, som var provokeret af det der, altså før i tiden. Og der er det, at man nu kobler faktisk miljø og på en måde arv. Og det er jo sådan lidt kontroversielt, men på de der ting virker, er det faktisk sådan til synligheden. Det får du meget til at indrømme, men altså nu er det så nok heldigvis nok sådan, at måske de sprøjtegift, man bruger nu om dagen, det har jeg ikke stand på, men det er nok måske noget andet, man bruger. Jeg kan huske, da jeg var et lille barn, kom en mand, vi skulle have nogle, sådan nogle frugttræer, så kom så en mand med sådan en pump på ryggen, og så gik han rundt, så sprøjtede han DDT ud i hele haven, og det her DDT, det er sådan... Røbbede ned sådan. Jeg vidste jo ikke, hvad det var for noget. Men jeg har nok heller ikke været voldsomt sund.
Det var et eller andet, jeg tror. Ja. Ja. Jeg sidder bare lige om, jeg har ikke indskært, fordi jeg har jo ingen smerte, for jeg har haft allerværst fået to små børn. Og tænker selvfølgelig på, om jeg har givet det videre. Er vi derhen, hvor vi inden for de næste 10-20 år, vi kunne gå ind og se på sådan nogle børn og afhjælpe det? Man begynder at være der, hvor man kan teste på nogle af de her epigenetiske forandringer. Det, som man kan sige i dag, vi er jo ikke helt skarpe på, hvor stor en betydning det har. Vi er jo ikke sådan, at vi kan sige, at hvis du har de nogle ændringer, som er sket af en eller anden årsag gennem tidligere tid, du har givet videre til børnene, at de så ender med at have ondt. Det kan vi jo ikke vise i mennesker. Vi kan vise, at det sker hos dyr. Vi kan vise, at rotterne, som har fået de der ændringer, deres rotteunger, når de får børn, så kan de overføre de der epigenetiske ændringer. Det er jo der, man kan sige, hvis det er tilfældet, og hvis det viser sig, at det er betydning, så er det jo der, man skal gå ind og så skulle man jo prøve at slukke for dem. Hvornår det sundhedsvæsen i Danmark, er det inden for deres levetid, eller? Jamen altså, det er jo breaking news, ikke? Det er jo der, hvor vi er lige i dag, hvor vi kigger på de her ting, og hvor vi tror, at det her, det kunne måske være med til at ændre nogle ting. Og det kan være, at det ikke er, det kan også godt være, at det er. Og hvis det er, og hvis det viser sig, at det har en stor betydning, jamen så vil det jo være, lige så vel som du kan teste for alle mulige andre arvelige sygdomme, så kan vi altså også teste for de her epigenetiske ændringer. Men det er jo ikke meget ved at teste for dem, hvis vi ikke, kan man sige, kunne slukke for dem. Og det er jo derfor, at det bliver kun interessant. Det er jo ikke interessant at få at vide, jamen dine børn har nogle epigenetiske ændringer, som gør, at de har større chance for at få smerte. Det er jo ikke ret interessant at vide, med mindre at du kan sige, jamen du kan få en vaccine eller et eller andet, lige sådan som man får for livmoderkræft eller nogle andre ting, som så kan ophæve den der effekt. Så er det jo pludselig hammer interessant. Og hvis man kan vise den der link, så er det klart, så bliver det jo pludselig noget, som der... Men ellers, nej, man skal ikke blive nervøs for nuværende tidspunkt, fordi det er jo der, hvor vi er lige i øjeblikket, ikke også? Hvad man viser i dyr, det er jo desværre sådan, at meget af det, vi kan vise og kan forstå for dyr, også omkring smerter, jamen, der er jo ikke nogen dyremodel for fibromyalgi, der er jo ikke nogen dyremodel for piskesmæld, der er jo ikke nogen dyremodel for ondt i ryggen, der er jo ikke nogen dyremodel for neurogen smerter. Altså, mener, vi har noget, som vi tror, men det er jo ikke det er. Altså, det passer jo aldrig, hvad vi ser i dyr, og hvad vi så ser i mennesker. Så der er et stykke vej, der kendhopper desværre lidt af en gang imellem, når vi springer fra en smerte. Ja. Kan man ændre generne i et menneskes liv? Du kan ikke ændre generne, men du kan ændre den måde lidt på, hvordan de fungerer. Ja. Altså man kan sige, hvis man har cancer, det er noget andet, fordi cancer, så sker der en mutation. Det er ikke det, vi snakker om her. Vi snakker om noget, som gør, at generne fungerer på en lidt anden måde. Så det er ikke en genetisk ændring, men det er noget, der gør, at kan man sige, at generne, de arbejder på en lidt anden måde. Og det kan have en påvirkning på, hvorledes nervecellerne reagerer, når de får en smertepåvirkning, eller hvad for nogle stoffer de frigiver, eller andre ting. Fordi det er jo alt sammen styret, når du laver nye substanser, som har med smertestillende at gøre, det er jo baseret på genetik. Og hvis de der gener, de pludselig begynder at gøre det på en lidt anden måde, så kan det jo have en betydning, at der kan blive lavet for meget af sådan nogle substanser, som er med til at sætte gang i smertesystemet, eller det kunne jo også en anden vej rundt lave færre. Ikke? Så sådan er det. Det må jo forstå på, hvad årsagen til smerterne er. Ja, altså det er jo lidt det der med, ikke også, at hvad er den mest vigtige faktor, og det ved vi jo stadigvæk ikke rigtigt. Men der er bare sket det paradigmeskift, at man begynder at erkende, at der er en eller anden relation imellem omgivelser, eller de påvirkninger, man har været udsat for, og så den måde, hvorpå gen. Og det har man jo altid holdt meget adskilt. Man har sagt, enten er det miljøet, eller også er det arveanlægget. Men nu har man så fået de ting til at hænge lidt sammen, faktisk. Og det er jo klart, det betyder lige pludselig en hel masse, fordi hvis man finder ud af, at der er tilsætningsstoffer, eller gift, eller andre ting, som er med til at dreje på det der system, så er det jo, så skal man jo gøre noget, men det er man allerede begyndt at blive noget opmærksom på. Der er alle mulige ting, der kan virke. Ja. Det kan være lidt spændende, hvis den alternative og den etablerede medicin begynder at arbejde sammen. Vi har lavet masser af studier, vi har lavet tonsvis af studier på akupunktur og sådan noget, for at finde ud af, hvad er det, der sker.
Men det er jo meget svært at finde noget, som indikerer, at der er en langtidseffekt. Men kan man sige, hvis det har en effekt, så har det en effekt, og det er da bare godt. Det er da bare super. Det er som man jo vældig, vældig gerne vil, og vi er jo desværre ikke i dag. Det er jo al den teknologi, som vi snakkede om. Vi kan måle folk, vi kan se af smertesystemet. Altså hvis vi måler på hjem, dem af jer, der virkelig har kronisk smerte, så vil vi jo se, at deres smertesystem reagerer kraftigere. Vi kan jo måle. Vi har et spørgsmål. Ja, det er jo rigtig godt. Det er rigtig hyggeligt, det her. Vi har spørget meget med det. Ja. Nu er jeg jo vores to små piger, og jeg har gummet mig igennem hele Gives Mærkeklinik, medicinskab, simpelthen fra ende til ende, og har så endelig sagt, at nu gider jeg ikke mere. Men så siger jeg til min læge, det her smertemedicin, er det sådan, at jeg skal kalkulere og så sige, okay, jeg giver mine børn alt, hvad jeg kan give dem nu, og så skræller jeg af, når jeg bliver 60, fordi at medicinen, den tager livet af mig. Så kigger han på mig, og siger han, det er ikke medicin, der tager livet af mig. Ja. Det er smerterne. Ja. Det er sådan, det er jo en kompliceret ting, det her. Smerterne som så, kan jo ikke, altså, smerterne tager jo ikke livet af os, men det er jo de ting, som der kan følge med smerterne, som kan gøre, at det kan give, kan man sige, reduceret livskvalitet, og dermed, kan man sige, måske kortere liv. Altså, man ved, inden for områder, som, og det har jeg lige hørt, og det er meget ulykkeligt på en måde, men for eksempel folk, der er slidigt. Altså, faktisk ved man, at det, at man har slidigt, det øger faktisk i kroppen generelt hele niveauet af sådan nogen, det hedder inflammatoriske mediatorer. Altså lidt som om, at hele kroppen er lidt i en betændelsestilstand. Stressagtig, eller i hvert fald betændelsesagtig. Og det har på sigt betydning for hjertet og andre ting. Det er klart, kan man ikke bevæge sig så meget, jamen så har det jo også, kan man sige, på sigt en uheldig indflydelse på ens livslængde som så. Så det er ikke så meget smerterne, det er mere de der afledte ting, som smerterne gør ved. Og der skal man jo være opmærksom på i hvert fald en af de ting, som jeg prædiker ret meget om lige i øjeblikket, det er netop det der med at vedligeholde en form for fysisk aktivitet så meget, som man nu kan. Altså lige så vel, som det ikke for en taler om intelligent træning, så er det altså bare sådan, at alle studier, vi har lige publiceret et studie i det mest prestigefyldte New England Journal of Medicine, omkring effekten af træning. Og der må jeg altså bare sige, at jeg ved godt, at det kan være sindssygt vanskeligt, og det kræver en kæmpe mange ressourcer at komme igennem det træningsforløb. Men der er bare så mange positive effekter at the end of the day. Så det er virkelig noget, som man skal gøre, hvad man kan for at holde ved lige. Ja, vi må lige. Kommer du ind på noget af det der omkring, hvad skal jeg sige, hypersensibilitet, altså som afhænger af, hvad jeg smærker? Det kan vi da lige godt lige snakke lidt om, fordi det har jo noget at gøre med alt det her, vi snakker om. Det hele hænger jo sammen, fordi et er, at de der støtteceller, de kan være med til at ændre overfølsomheden i nervesystemet. En anden ting er, at nerverne jo i sig selv, neuron, de også på en eller anden måde kommer i en tilstand, hvor at de bliver overfølsomme. Og det er jo det, vi kan måle, det er det, jeg siger. Vi kan ikke nødvendigvis måle, om du har 7 eller 5 bund, men vi kan måle, hvor meget sker der med dit smertesystem. Hvor følsomt er det pludselig blevet. Og det er jo sådan, at der er nogle ting, som bliver frigivet. Hver gang der kommer en nerveimpuls ind i rygmarven, så frigiver den nogle stoffer. Og problemet er, at der kommer alt for mange nerveimpulser ind, alt for mange smerteimpulser ind, over alt for lang tid, og alt for mange af dem, så bliver der frigivet så mange af de her stoffer, af de her nerveceller, de svømmer simpelthen over i de her substanser. Og så er det der, at de så pludselig begynder at reagere på andre ting. Altså for eksempel det, at man berører hud. Man trykker en lille smule på muskler. Man laver, og det er der, jeg siger, selvom man laver en lille smule fysisk aktivitet og træning, så gør det sindssygt. Fordi at de her nerveceller, de bare reagerer så meget kraftigere. Og det er jo derfor, kan man sige, skal man i gang med træning, jamen så kan det jo ikke nytte noget at løbe maraton den første dag. Så er det bare slowly increase, ikke også, fordi at systemet er bare overreaktivt. Og vi ved en hel masse ting om, hvad det er, der skyldes det. En af tingene er blandt andet den måde, hjernen
kontrollere smertesystemet på. Det er sådan, at hjernen har to systemer. Og igen må man sige, at der er sket en lille bit konstruktionsfejl her way back. Fordi der er to systemer. Det ene system er bad guy. Det er sådan set det system, som på en eller anden måde, og ingen forsørger for, at det skal det, men det gør det, forstærker smerten. Så er der et andet system, som hæmmer smerten. Og der er, og det er blandt andet noget af det, som de her antidepressive midler gør, de laver den balance lidt bedre. Så hos smertepatienter har vi konsekvent set, på alle dem, vi har målt på, på alle mulige syndromer og sygdomme og you name it, at den der evne, hjernens evne til at kontrollere smerten, er bare blevet dårlig. Og det gør, at hele systemet, fordi hvis hjernen først synes, at det her det er noget skrammel, og vi ikke kan lide de her smerter, og skruer ned for hæmningen, så påvirker det bare hele nervesystemet. Og derfor er det jo sådan, at selvom folk har ondt bare i knæ, så kan vi jo måle, at smertesystemet allerede er begyndt at blive overfyldt som andre steder. Fordi at hjernen på en eller anden måde fortæller hele nervesystemet, jamen nu skal du bare være mere følsom, det er afgørende. Det afgørende er, at man bevarer en eller anden form for fysisk aktivitet i det omfang, man kan, og at man i hvert fald ikke trapper ned på det, men så forsøger at trappe op i det omfang, man kan. Og den anden ting, som der jo er afgørende, det er jo altså det der med, at det er ikke sådan bare, ikke bare smertestillende, men det er helt immunsystemet, som på en eller anden måde bliver boostet, det der er. Men har jeg sagt, det vigtigste er, at man gør noget, man godt kan lide, for ellers så gør man det jo ikke. Nej, men altså man kan sige, at man kan ikke lide at lave fysisk aktivitet, det gør hammer ondt. Det kan jeg i hvert fald. Det synes jeg ikke er sjovt. Men problemet er bare, at det er lidt, igen, man skal så gode meget ondt igennem. Og det her ved vi jo, fordi vi har lavet de her undersøgelser på dybmyggepatienter. Og det kræver jo en meget, meget stor indsats, både fra patientens side, men også fra behandlernes side, at komme igennem et forløb, hvor at det vender, hvor at vi begynder at se en positiv effekt. Der er lavet et studie, også, og jeg har lige ved at følge op på det, det er jo det, at folk som har, jeg ved ikke, om nogen af jer der har, men det der kompleks regional pain syndrome, altså det der med refleksdystrofi, hvor en arm, den vil man altså helst ikke bruge, fordi det gør bare hammer ondt, og den skal bare hænge her. Problemet er bare, at det synes hjernen ikke er en ret god idé. Og der er lavet studier nu, hvor man siger, jamen så tvinger man jo altså armen til at blive brugt. Ligeså vel som man tvinger lidt sig selv til at lave fysisk aktivitet, så tvinger man armen til at blive brugt. Så bruger man sådan nogle kasser, som børnene har, med firkantede og trekantede og stjerner, så man skal putte i nogle huller. Det er jo ikke ret intelligent, men det er lige meget, fordi man tvinger hjernen til at bruge den her arm, som man ellers hellere vil glemme. Og det viser sig, at hos de patienter, der sker der jo det i hjernen. Der er en eller anden form for omkodning. Hjernen den kan ikke lide smerter, så hjernen reagerer ved at lave nogle mærkelige omkodninger, som vi kan måle ved hjælp af elektriske signaler. Vi kan se, at hjernen bliver omkodet hos patienter, som ikke bruger den ene arm. Hvis man så begynder at bruge den, så kan man se, at jo mindre omkodning man får, jo mindre ondt får. Så igen er det er jo ikke fysisk aktivitet som tog, men det er det der med at bruge tingene, selvom det gør ham og ondt, men så vender historien altså igen på et tidspunkt. Ja. Vi skal lige skrive, ja, jeg altså ikke helt gør ved det her, vel, fordi det vender. Ja. Når du siger måle, jeg tænker jo hele tiden, den dag, vi kan begynde til lægen og så sige, og nu vil du gerne måle min smerte, så kan du se, hvad der er for noget. Men snakker vi ikke om EEG, snakker vi MR, snakker vi... Ja, men der er jo mange ting, man kan måle den der overfølsomhed, man kan se, folk, om de har overfølsomhed over for berøring og mange andre ting. Men hvad er mest nærliggende i forhold til at komme ud til de praktiserende læger? Ja, men jeg tror, der er noget vej nu. Altså, men jeg tror, det allervigtigste her, det er forståelse. Det er sådan noget som det her, hvor vi får behandler og patienter og politikerne sammen i en. Det tror jeg simpelthen bare, at jeg vil sige tusind mange gange tak for jeres spørgelyst. Det var bare en fornøjelse, og det er rigtig hyggeligt. Det er meget sjovt at holde foredrag nu for 7.000 mand, der ikke siger noget, så tusind tak. Lars, nu er det jo lykkedes os at få dig til at komme til os. Kom gerne. Ja, og vi har faktisk ønsket i mange år at give dig vores vagtspris. Og grunden til, at du skal have den pris, det er faktisk også grunden til, at det har været så frygtelig svært at indfange dig. Dit enorme arbejde med forskningen i netop vores patientgruppe er ganske enkelt imponerende.
Ikke kun her i landet er du med til at gøre en forskel, men i hele verden. Ganske utrætteligt deltager du i den ene konference efter den anden. Du deltager i forskningsprojekter verden over. Og dit personlige engagement i os smertepatienter er simpelthen fantastisk. Det er blevet din mission at få udbredt kendskabet til de udfordringer, som kroniske smerter giver den enkelte. Du søger via forskningen svar på, hvad smerterne skyldes, og ikke mindst, hvad der kan gøres ved dem. Du formidler din viden tilpasset modtagergruppen på den mest eminente måde. Om det er andre professorer, eller om det er os, som din forskning drejer sig om, du holder oplæg for, det gør ikke nogen forskel. Du brænder for at dele gavmildt ud af din viden. Du gør det empatisk, levende og interessant. Vi to mødtes første gang i forbindelse med det muskelskeletale smerteår. Og det var tilbage i 2009 og 10. Og også det stod du i spidsen for. Og jeg var så fascineret af dit oplæg, som var henvendt til journalister. Du formåede at gøre det her temmelig svære stof forståeligt for dem og også for mig. Og dit holistiske syn på denne her patientgruppe havde gjort, at du havde samlet et helt panel af mennesker, der vidste noget om smerter. Du havde taget en smertepatient med. Det var nyt. Endelig var der nogen, der ville høre på en af dem, som det hele drejede sig om. Jeg har, faktisk har, en kæmpe respekt for dit arbejde. Tusind tak, fordi du er med til at gøre en forskel for os. Og tusind tak, fordi du ville komme og dele med os i dag. Tillykke med prisen.